Jeg er fra Valby, og det siger nok ikke så mange så meget, men det er et godt sted at være fra. Min far er klassisk komponist, så der har jeg jo hørt en masse klassisk musik derhjemme. Jeg har ikke hørt noget rytmisk musik faktisk. Jeg har hørt nogle bånd, min far havde med noget Beatles musik på, men ellers så har jeg ikke hørt noget i min barndom, der mindede om rytmisk musik. På den her plade, der har jeg jo sådan set påtaget mig meget, meget stort ansvar. Sammen med Lars Danielsson, den svenske bassist, som jeg har lavet hele projektet sammen med, kan man sige. Lars, han gjorde det, at han lyttede og lod mig snakke og kommenterede og kom selv med idéer. Sådan, så vi i løbet af ret kort tid faktisk havde sådan et overblik over, hvor vi var henne musikalsk. Og så smed vi alle de idéer op på bordet, vi havde. Altså om det så var Gud, der skulle mixe det, så tillod vi så at skrive det ned som en mulighed. Uden at lave restriktioner på os selv, altså rent økonomisk for eksempel. Ikke? Og det måtte vi så dele med senere selvfølgelig. Så vi har sådan delt det op i en kreativ proces, hvor vi bare har smidt tingene ud på bordet. Jamen altså, jeg vil have London Symfoniorkester til at spille én takt på fjerde nummer. Fint. Det er en mulighed. Vi skriver det op. Altså, helt klart. Og så senere så kom jo den store kniv, altså den store økonomiske kniv, og sagde, det der, det kan ikke lade sig gøre, det der er urealistisk, og det der kan vi slet ikke nå, og sådan nogle ting. Den her gang så har jeg skrevet tekst og musik fuldstændig selv, og lavet utrolig mange arrangementer op i mit hoved. Og så har jeg prøvet at bruge min intuition enormt meget. Jeg har prøvet at læne mig op af min intuition. Og det skal der mod til, altså hvis man er mig. Sådan lidt i hvert fald. Fordi jeg har sådan, jeg plejer sådan at gå ret rationelt til værks omkring nogle ting. Og så det der med at smide hjernen væk, og så bare lukke ørerne op, og lukke øjnene, og så bare høre, lytte. Kan du lide det, eller kan du ikke lide det? Together, questions that we both try to avoid, vague electric lightning in the weather, occurs to me when you're around, my heart supplies the breathing sound. Når jeg kigger på alle de samlede tekster, så vil jeg ligesom kalde det selvbiografisk fiktion. Har jeg fundet ud af et meget smart ord, ikke? Men fordi alle teksterne tager udgangspunkt i noget, jeg selv har oplevet, eller som nogle af mine nærmeste venner har oplevet, kan man sige. Jeg lægger meget vægt på mine tekster, eller jeg kan godt lide at arbejde med ord, ligesom med toner. Jeg kan godt lide at finde lækre ord. Altså nogle ord er lækre i sin betydning, andre ord er lækre i den måde, de smager på, og andre ord er lækre rent visuelt, altså rent grafisk. So the clichés, as I said to you, the clichés is just standing in line to get on this tune, and I don't want them there. You know? Yeah, right. But they work, right? They work. You always on my mind, baby, you. Der er mange forskellige stilarter på den her plade. Det er ikke så slemt nu, som det var, da vi startede. For nu er det spillet af de samme mennesker, det har fået en helhed. Men de numre, jeg startede med som udgangspunkt, de er jo inspireret af alt lige fra Bowie, Bacharach, Wayne Shorter, Miles Davis, Michelle in the Cello, Beatles, Joni Mitchell.
det er sådan et meget bredt spektrum, kan man godt sige. Men det er ligesom samlet, så synes jeg, i og med, at det er de samme mennesker, der spiller på de fleste af numrene. Ja, det har taget 10 måneder eller sådan noget, alt i alt, fra vi startede virkelig den første produktionsdag, hvis man kan kalde det på den måde. Maybe we'll leave this my man out, but it has become a part of the choruses up here. Men jeg må sige, at jeg har arbejdet med kanone mennesker hele vejen igennem. Og det er ikke noget, jeg bare siger. Altså, det har virkelig glædet, og folk har været så professionelle og så deltagende. Og det er fantastisk at opleve det. I wanna run and knock your door. I wanna know you see something. Jeg føler virkelig, at jeg har sat mig nogle mål, og så har jeg knoklet for at opnå dem. Og nu kan jeg ligesom se tilbage og sige, fedt, jeg nåede dem, og jeg kunne godt gøre det. Of her never gives it all away. She wants to do it all week long, but wait till Saturday. It's not the Caesar that can wait, it's some kissing in the car. No, she longs to light that big cigar. Out of a golden box she grabs it with her fingertips. She just can't wait to place that fine tobacco on her lips. A gentleman, a lighted match, satisfaction isn't far. She longs to let that big cigar. The Cuban girls in the secret small beat world, a chit-chat of quality and brand. The length and the strength, the aroma, thrill of every inch, in the right size for your head. Women of Havana, there's a taste to every leaf. From Castro's little brown wet thing to Femme 13 Exclusive. She's heard that Western women smoke with filter and low tar. It's blasphemy to big cigars. The Cuban girls in the secret smoky world. Chit-chat of quality. Strength, the aroma, thrill of every inch, in the right size for her head. Smoky world, chit chat of quality and brains. The length and the strength, the aroma, thrill of every inch in the right and the right size of her head. The Cuban girls in the secret smoky world, chit chat of quality and brains. Strength, the aroma, thrill of every inch, and the right size for her head. Right size for her head. Jeg er vildt stolt over det, vi har lavet, det må jeg sige. Det er jeg altså. Og det er sjovt at have været med i et projekt, hvor man bare står for alting og har været med til at træffe de forskellige beslutninger, ikke? Altså lige fra, ja, taxabonger til hornarrangementer, ikke?
Det er det hele værd, altså. Everybody ask if we're together. Questions that we both try to avoid.